Hej og velkommen til en video. I denne video skal jeg prøve at vise jer den letteste måde jeg kender at putte kugler af ind i et hjul, og så er det faktisk den eneste måde jeg kender at tage dem ud igen. Til det her skal du selvfølgelig bruge et hjul, du skal bruge nogle kuglejer, og du skal bruge en hjulbolt. Og så skal du selvfølgelig bruge en Umbraco-nøgle, så der passer i hjulbolten helst 2, der er størrelse 5. Eller 6, hvis det er en hjulbold med størrelse 6, du bruger. Og det er egentlig faktisk der, og jo, så også en hammer til, når du skal have dem ud igen. Så her på bordet har jeg særlige ting, vi skal bruge. Så vi kan lige prøve at tage kuglejerne ud. Så hvis vi siger, at det her det er nok et af de pæneste kuglejer, jeg har her, og ja, så skal vi måske have det her i. De her to kuglejer vil vi gerne have smækket i. Så det vi gør, det er, at vi tager og placerer den her sådan nogenlunde lige, der hvor den skal være. Så tager vi en spacer. Der skal normalt en spacer i, men det har jeg ikke lige her, men altså man lægger en spacer ind i, og så tager man derefter en anden hjulbold ovenpå. Så putter man sin hjulbold igennem, og igennem spaceren også. Hvis der er spaceren indeni ikke aligner med din hjulbold, altså du kan ikke få din hjulbold igennem, så kan du tage en Umbraco-nøgle, og så stikke den igennem, og ind igennem spaceren, og så ud igennem på den anden side. Og så kan du egentlig tage den her omkring, og så kan du lige så forsigtigt, nu røg det kuglejet ud, men kan du lige så forsigtigt sådan køre dem igennem sammen, samtidig igennem det hele, sådan så du får dem igennem her. Det var lidt besværligt forklaret, men i hvert fald, du stikker den her igennem, så følger du simpelthen ligesom Umbraco-nøglen ud igen ved at presse din hjulbold igennem. Så til det næste, så skal vi faktisk bruge et kuglejet mere, og så tager vi vores hjulbold, og samler. Og så tager vi faktisk at skrue det sammen. Det er så vil der ske det, at det kugleje herude, det vil ligesom være som en spacer, og vil presse på kuglejet ind bagved. Plus på den anden side her, der vil hjulbolten presse kuglejet ind. Og det gør, at man på en let og elegant måde kan få kuglejet presset ind. Så vi tager bare ellers og strammer det hele. Det kan godt være svært at få dem helt igennem uden brug af en hammer. I det her tilfælde så kan jeg simpelthen ikke få dem presset mere sammen, så hvis du kommer ud for det samme, så kan man gøre det, at man så kan simpelthen lige tage og skille dem ad igen. Så kan man tage hjulboldene ud, og så er det meget vigtigt, at man ikke bruger nogen stålhammer på det her. Og så kan man også bruge nogle andre kuglejer til ligesom lige at give lidt plads, så man ikke banker direkte ned i bordet, men man simpelthen fordeler vægten lidt bedre ud fra bordet, så kan man tage. Det er sådan en gummihammer, så tager det den og bank ned. Så nu fik jeg så banket den ene kugle i. Altså det kan godt være lidt svært, fordi det er ikke altid, man bare kan stramme dem ind. Så nogle gange bliver man så nødt til at bruge lidt flere kræfter, end du kan med nogle hjulbolde. Så nogle gange så bliver det nødvendigt at bruge en hammer. Men så er det meget, meget vigtigt, at du ikke bruger nogen former for stålhammer eller nogen metalhammer i det hele taget. Fordi det kan godt ødelægge dit kugleje. Og det kan også godt ødelægge dit hjul, hvis der du banker ved siden af. Så jeg vil helt klart anbefale, at man kun bruger gummihammer, når du banker på din kugleje på dit hjul. Men lad os sige, at vi nu har fået begge kugleje sat ordentligt i. Så er det så, at man kan for at få dem ud igen. Så er det en god idé igen at have lidt plads ned under. Så tager man simpelthen, jeg bruger som regel en Umbraco-nøgle og stikker ind. Og så er det så rart, at en spacer derinde, den vil ikke sidde fast, den kan bevæge sig rundt. Så der kan du fint komme ind og så ramme den indre kant, altså den ring du sidder her, den rammer du så op på indersiden. Og så banker du ellers de kugleje ud ved at banke sådan rundt omkring den. Så kan du så risikere, at din Umbraco-nøgle kommer til at sidde fast. Så er det fordi, du kommer lidt for langt ind på siden, og det er selvfølgelig lidt uheldigt. Det vil sige, at du kommer ind på plastik herinde, og det er ikke så smart at ramme derinde, fordi så kan de kugleje altså godt gå i stykker. Generelt, når du prøver at tage kuglejerne ud, så kan de altså godt gå i stykker, hvis du gør det, i hvert fald på den her måde. Og det samme, din Umbraco-nøgle kan også godt tage skade. Så det er som regel en god idé at bruge en god kvalitets Umbraco-nøgle til det. Så den ikke tager lige så meget skade. Men simpelthen så med at banke i kanten af det, at man til sidst kan få kuglejet ud. Og det er simpelthen med, at hvis man kan se, at den er lidt skæv, så prøver at banke der, hvor det er, den er længst inde i hjulet. Sådan, så man på den måde får den arbejdet så ud, så man ligesom rykker den sådan af ligesom etaper, eller hvad man skal sige, ud. Sådan der, så kom det første kugleje ud. Sådan der. Så kom det sidste kugleje simpelthen ud igen. Og det er simpelthen en måde,
hvorpå man kan få dem ind og ud. Det var, jeg var ikke så heldig med selve juleboldene, men altså det er en måde, hvorpå man kan få dem noget af vejen ind. Og så hvis det er, man simpelthen kan få det sidste, så må man altså blive nødt til at bruge en hammer, altså kan det være lidt svært. Eller man kan også bruge sådan en trosvinge, tror jeg, det hedder her, hvor der man simpelthen kan lægge hjulet med kuglerne ind imellem de to flader her, og så ellers bare køre rundt her og så mase dem ind. Det burde i hvert fald kunne få dem ind uden brug af hammer, hvis der man nu ikke har det, man har det andet. En anden mærkelig årsag. Hvis man ikke er så glad for at skulle banke på det, så kan man bare bruge sådan en skruesvinge ting, og så kan man også få det presset ind. Den giver samme effekt som med juleboldene. Hvis du kunne bruge den her video til noget, eller bare godt kunne lide den, må du meget gerne smide like. Hvis du er ny på kanalen, må du rigtig gerne subscribe. Mit navn er Magnus Berlinsen, og jeg håber bestemt, at vi ses i næste video. Farvel.